De damer og herrer, velkommen til en video, hvor jeg fortæller, hvordan jeg finder min landkort, og hvor jeg køber min landkort henne. Det er skismart med GPS og mobilen og alt det der sådan noget, men skærmen kan gå i stykker, den kan rende tør for batteri, men jeg kommer til at tabe den. Der er så mange ting, der kan ske, lige snart det er elektronik. Derfor har jeg altid et papirskort. Godt gammeldags landkort. Jeg har GPS'en med, hvis der er et punkt, som det er absolut er død pine vigtigt, at jeg kan finde tilbage til lige nøjagtigt det punkt. Også hvis jeg kommer til skade eller noget, så har jeg muligheden for at kunne sende en koordinat til nogen. Men hvor køber jeg mit kort? Jeg kiggede i rigtig lang tid for at finde ud af, hvor kunne jeg købe kort, hvor jeg selv kunne bestemme, hvad mit centrum er. Man kan relativt nemt købe kort, eller andet kort, men det er tit, at det lige nok ikke det område, man skal bruge, eller man skal bruge to eller tre kort for at få over det område, man gerne vil gå i, og det er sådan lidt træls. Men der er heldigvis en hjemmeside, der hedder scanmaps.dk, Nordisk Korthandel, en butik, jeg har handlet med i mange år. Jeg vil sige, hvad kan det være, 10-15 år, minimum 10 år har jeg købt kort ved dem, og der har altid været en exceptionel service ved det. Der var på et tidspunkt, der bestilte jeg et kort, og jeg fik det hjem, men jeg havde glemt at markere med koordinatkryds og sådan noget. Så ja, der skulle jeg bestille en mere. Men de var så flinke, så de sendte helt nyt kort med koordinatkryds på uden beregning. Så utrolig god service og altid super kvalitet i print og det hele, så der er ingenting at komme efter. Og grunden til, at jeg køber ved dem, det er, at det er for mig ikke længere muligt at få fat i herrekort. Herrekort har en rigtig høj detaljegrad, men igen, det er faste definerede områder inde på et kort, så selv der behøver man nogle gange at skulle have flere kort for at dække det område, man nogle gange går i. Og det er træls at have flere kort over et område, man skal bladre rundt på og sådan noget. Men hvis vi nu siger, at jeg vil gerne have et kort over Klosterheden herovre i Vestjylland, og det skal være helt Klosterheden på et kort. Jamen, så går jeg ind på scanmaps.dk, Nordisk Korthandel, herinde på forsiden, og herovre til højre, hvor der står dit kort, der kan du vælge lige nøjagtigt, hvor du vil have midten af dit kort, altså præcist, hvilket område du vil have din kort af. Hvis du går herned på f.eks. Egens kort eller Danmarks kort, så er det prædefineret, hvilke områder du vil have det i. Men forsiden, dit kort, og jeg vil gerne have det så detaljeret som muligt, så jeg tager landskabskort 1-25.000. Hvis du nu skulle have et kort over, lad os sige, over en by, jamen så kan du bruge vejkortene her. De er endnu højere detaljeret grad. Men husk, at jo mere detaljeret et kort bliver, jo mindre område dækker det. Så jo flere kort skal du have, eller også skal du have et fysisk større kort for at dække det samme område. Indtil 25.000, det er en rigtig god punkt imellem detaljer og så dækningsområde. Så jeg klikker på landskabskort indtil 25.000, og her der får du hele Danmark her. Så kan du køre rundt med musen her, og nu er vi lige her ved Hobro. Vi kører lige lidt ud. Og hvis jeg nu ikke lige ved, hvor jeg er, nu er jeg fra et vild her, så klikker jeg tilbage. Og så klikker jeg bare her på kortet. Jeg ved, at Klosterheden, den er sådan vest for Holstebro. Så jeg klikker der. Bum. Der er Klosterheden. Så centrerer jeg den så godt, som jeg overhovedet kan. Og jeg ved, at heroppe i nordøstlige hjørne heroppe, der er hundeskoven og sådan noget. Der vil jeg praktisk talt aldrig nogensinde komme op. Så jeg nedprioriterer det til fordel for at få sækken hernede i bunden hernede.
helt syd for, og Kronhede Plantage. Klosterheden og Kronheden, det er praktisk talt det samme. Det hele bliver kollektivt kaldt for Klosterheden. Jeg kører lidt rundt her for at få lige nøjagtigt det dækning, jeg gerne vil have. Hvis man nu gerne vil have et større område, så herover under korttype, der kan du hæve og sænke din målstoksforhold. Men så kan I se, at jeg dækker meget større område, men kvaliteten eller detaljerne bliver mindre. Så 1-25.000. Og så kan man se, hvor detaljeret det er, når du står med kortet. Så man kan se her, det her, det er rigtig detaljeret. Man behøver faktisk ikke mere, medmindre at man skal have orienteringsløb i et lille område. Så. Og til højre for kortet herover, der kan du søge på et sted. Hvis du nu siger, jamen, Sørup Skov eller Rold Skov, så kan du skrive heroppe Rold Skov, så kan du komme hurtigt op til det område. Hvis du har et koordinat på det, som du for eksempel kan tage ind fra Google Earth af, så kan du skrive det ind her, hvis det er meget vigtigt, at man har præcis det samme centrum. For eksempel, hvis man nu gerne vil have koordineret det med, at der er to, der bestiller, så for at være sikker på, at man har præcis det samme centrum, så kan man skrive et koordinat ind her, og så vælge målstoksforhold. Så har man altid synkroniseret og præcis det samme udsnit af kortet og det samme center på kortet. Her hvor der står UTM og gradnet, som standard så er der ikke valgt noget. Man kan vælge gradnet. Det er det civile net. Og så er der UTM, 1 km net. Det er MGRS, altså det militære, eller primært militære koordinatsystem. Det metriske koordinatsystem, om du vil. Og det er lidt afhængigt af, hvem man er. Om hvad man skal bruge, om man skal bruge det ene, eller om man skal bruge det andet. Og man kan også vælge både UTM og gradnet. Så får man begge dele lagt oveni. Så. Eller man kan vælge ingen. Jeg plejer altid at vælge UTM-net, det metriske MGRS-nettet, fordi så kan jeg altid udtale koordinat eller noget. Under her, under format, kortets størrelse, standard kortstørrelse er altid den øverste her. 60 x 54 i parentes 56,4 x 45. Hvorfor er det de to tal? Jo. 60 x 54 er den fysiske størrelse af det stykke papir, kortet er printet på. Det er, hvis du nu skal ud og købe kortlommen, så er det det her mål, det første mål, du skal gå efter, du skal sørge for, at der kan være i kortlommen. Målet, der står her til højre, det mindre mål, det er målet på selve kortet, på selve det kort, du har tegnet her. Og hvorfor er der så en forskel? Jo, det er der, fordi der er signaturforklaring, og der er, hvor koordinaterne står rundt omkring i kortet, og der er altid lige en lille margen rundt. Det er derfor, der er en forskel. Men skal du købe kortlommen, så er det det første tal, du skal gå efter. Og som I kan se her, så kan man få rigtig store kort, 1,5 x 1,2 cm. Og som I kan se, jo større fysisk kortet bliver, jo større dækningsgrad bliver det, samtidig med, at vi har beholdt for eksempel 1-25.000. Så hvis man nu er en spejderklub, eller orienteringsklub, eller det kunne være en hjemmeværnsgruppe, eller man er bare meget interesseret i sit område, så kan man beholde detaljegraden på 1-25.000, samtidig med, at man har et større kort, som man så kan hænge op på væggen eller noget, eller have som et bord. Men standard, det er den allerførste. 60x54, det er altid den, jeg bestiller i. For den passer ned i min kortlommer, og passer også med, at den måde, jeg folder den på, det passer ned i min kortlommer. Kortets navn, der kan du skrive navn på kortet, f.eks. Klosterheden. Det kommer så til at stå op i toppen af dit kort. Og her, hvordan du vil få dit kort, her er mange muligheder. Det er rigtig, rigtig lækkert, at de har det. Som standard, ganske almindelig papirskort, det er den kortmulighed, der hedder plakat. Altså den allerøverste, den allerførste mulighed, det er den helt standard.
derfor så kan man få dem lamineret af dem. Det har jeg aldrig nogensinde selv prøvet, fordi jeg har dem i en kortlomme, så det har aldrig været nødvendigt for mig. Og man kan få dem falset, opklæbning, skolekort. Man kan få så mange muligheder. Det er rigtig fed med de muligheder. Prisen skifter selvfølgelig efter, hvad mulighed du har valgt. Men for mig, standard kort, det er plakat. Så når jeg så er klar til at bestille her, så kan jeg skrive, lad os skrive Klosterheden. Nu har jeg har valgt, jeg vil have UTM-net, altså koordinatnet. Målestoksforholdet, den er rigtig. Den fysiske størrelse er helt i orden, og det område, jeg vil have dækket, er også helt i orden. Så trykker jeg simpelthen bare lægge i kurv. Så. Og så kommer den frem her. Og så kan man så gå videre og bestille kortet. Hvad er leveringstiden? Ja, det afhænger selvfølgelig af, hvor travlt de har, og hvornår på dagen du bestiller. Hvis du bestiller lige inden lukketid, så skal man selvfølgelig ikke forvente, at de går i gang med at lave kortet før dagen efter. Eller hvis de er travlt, måske en eller to dage efter. Den præcise leveringstid, det skal du spørge butikken om, for det kan jeg selvfølgelig ikke svare på. Og de vil nok også sige, at det afhænger af, hvor travlt vi har, hvor mange kort du skal have og sådan noget. Men det er der, hvor jeg bestiller mine papirskort. Det har altid været, ligesom jeg har bestilt, exceptionel kvalitet. Kvaliteten i kortet på printet er minimum lige så godt som alle de her kort, jeg har haft fingrene i. Så kvalitetsmæssigt, der er intet at sætte en finger på. Du kan få lige nøjagtigt det område, du vil have. Du kan få i den målestoksforhold, du vil have. Du kan få, om du vil have koordinatkryds eller ej. Du kan få i den størrelse, du vil have. Du kan få i den kvalitet, du vil have. Det er bogstaveligt talt et tag-selv-bord inden for kort herinde på scanmaps.dk og Nordisk Korthandel. Så det er herinde, hvor jeg får fat i min kort, hvor jeg bestiller min kort. Dansk butik, dansk medarbejder, man støtter. Så det kan kun være godt. Det håber jeg, du kan bruge til noget. Og tak fordi du så med.